Er klar, Jule? Så kører vi. Velkommen til Mumses nytårsmenus tv-køkken. Det er første gang, vi prøver at gøre det her, så I må bære over med os. Det kan være, at jeg mangler halvdelen af hovedet, det kan være, at vi filmer op i loft, det kan være, at vi filmer ned i gulvet, og det kan være, at lyden mangler på halvdelen. Men vi ser, om det ikke går. Jule er på kamera i dag. Hej Jule. Vi skal i dag lave årets nytårsmenu 2023, som vi lige har lagt online på mestermums.dk. I år har vi valgt at lave vores nytårsmenu som en slags social dining, hvis man kan sige det sådan. Sådan lidt nibbe-nibbe og nubbe-nubbe og dibbe-dibbe og dibbe-dibbe. Det vil sige, at i år får I 3 forretter, I får 3 hovedretter, og så får I 3 desserter. Det vil jeg lige gå igennem med jer slavisk nu, og så vise jer, hvordan vi tilbereder den her ret, eller hvordan vi i hvert fald kan tilberede den. Hvad I gør derhjemme, det må I selv om, men det her det er vores forslag til, hvordan I gør. Det vi starter med i år, det er en rødbede-tartar med Vesterhavsost, friterede rødfrugter, noget estragon mayo og så også nogle friterede kapers på toppen. Det næste vi kører med, det er sådan en kartoffelrøsti med noget urtecreme, en aioli og en serrano-skinke til. Den tredje og sidste ting på vores forret, det er nogle små røstier med en blommekompot, noget svampemayo og noget lækker mør brasaula. Den første af hovedretterne er en braseret oksetykkam. Det er sådan en kartoffel-urtepandekage, så har vi sådan en urte remoulata, hedder det, og noget syltet rødløg, vi lige bruger til sidst. Den næste hovedret, vi går med, det er noget langtidsstegt svinebryst. Det er en jordskokkecreme, det er en æbleslår, og så har vi en sådan brun smørcreme og nogle ristede nødder. Tredje og sidste hovedret er nogle stegte chorizo-pølser, det er nogle stegte tigerrejer, og så er det en citron-aioli. Første dessert kører vi med nogle vafler, friske bær og så sådan en brunsviger sauce, der skal ud over. Anden dessert er en brownie konfekt med virkelig meget Callebaut chokolade i, med en basilikumcreme på toppen. I år kræver det, at I har lidt olie og lidt smør til rådighed. Resten det skulle gerne komme herfra. Men det jeg gør, det er, at jeg starter lige med at hælde lidt olie på en pande. Og så tager jeg også lidt smør på der, og så skruer vi lige lidt op her. I år til jeres menu får I et brød. Det I gør, det er, at I skal lige ud med skiver, og så lægger I det på panden her. I kan jo bare vælge at stege det helt, men jeg synes bare, det giver bare noget, at det lige bliver svitset i sådan en gang kærlighed her. Så har det fået på den ene side, så vender jeg lige brøden om her. Så får de sådan en lækker, crunchy overflade her. Og giver vi dem bare lige et minut på den anden side også. Vi starter med, det er, at alle de ting, der skal i ovnen, dem putter vi lige i ovnen. Og det er de her små sutsko her. De stiller dem bare på en bageplade med noget bagepapir. Og så tager vi vaflerne her. Så har jeg puttet de her kartoffelting på, som skal være lune. Det jeg også gerne vil have ind i ovnen nu, det er min pulled beef, eller vores braseret oksespidsbryst, som egentlig er blevet til sådan en slags pulled beef. Jeg vælger at gøre det. Så har jeg mit langtidsstegt svinebryst. Smider jeg også herned. Passer også sådan cirka med, kører sådan cirka 10-12 minutter på begge dele her. Mens røsti og kødet er i ovnen, så vil jeg begynde at indrette vores rødbede-tartar. Jeg har gjort en masse skeer klar, fordi det her det kommer til at tage en hel masse skeer. Men vi kører rødbede-tartaren i. Og der er til 2 personer i sådan her. Alt det vi laver i dag er til en menu til 2 personer. Og det kan godt være, når I lige får det hjem, så siger det syner godt nok ikke af meget i den her bakke, men I kan jo prøve at se, hvor meget rødbede-tartar der for eksempel er i sådan en. Nu er jeg jo ikke overhovedet på nogen måde kok, men vi kører estragon mayo i her, og det tænker jeg bare lige, vi kører ud sådan der. Så kommer vi Vesterhavsosten på. Kommer i sådan små strimler her. Husk nu, jeg er mekaniker, ikke? Og jeg er jo ikke kok. De friterede rødfrugter ligger på. Up. Tuttelut. Yes. Til sidst så tager vi lige lidt friteret kapers, som også følger med.
Og det er rigtigt det, min kone hun siger. Du sviner af helvede til. Med til jeres menuer har jeg også fået 2 bøtter her med lidt urter i. Og det er kun lige til at dibelip og dup. Så på med det der, på med den der. Så det her det er bare lige noget blød timian, der kommer på. Den vil ikke med på. Sådan der. Det er den første hovedret. Hold kæft, det er sgu forret. Vi var mega hurtigt færdige med den første forret, så derfor går vi direkte hen i hovedretterne. Den kan altså sagtens være kold, den kan også lunes, men jeg synes egentlig, den smager rigtig godt, hvis den også er kold. Det vi gør, det er, at vi tager brød. Så tager vi den her citronaioli. På med den. Kører bare lige på. Og her, der er det jo fuldstændig op til en selv, hvor stor et dipsvin man ligesom er. Nogle vil have meget aioli, nogle vil have lidt aioli, og nogle vil have begge dele. Så jeg har lige lavet 2 stykker brød mere, fordi der er faktisk med til, så I kan lave til 2 per person, der er med i selskabet af den her lille snacker. Jeg er jo helt nervøs, fordi der sidder så mange og kigger på her. Men I tager bare den tid, I skal have for at lave det her. Igen har vi jo sendt lidt krydderurter med der, så vi kører bare lige nogle ærteskud på. Bup. Og bup. Og bup. Og bup. Bum. Også en snack. Det kører på fuld skrue her, Karoline. Vi er jo faktisk kun, det har taget os 4 minutter per ting, vi har lavet nu, så mens det andet er i ovnen, så kører vi bare på med desserterne. Jeg fik måske ikke lige sagt, hvorfor vi hopper lige desserterne nu, men det gør vi simpelthen, fordi at de røster, vi smed i ovnen, de er slet ikke klar endnu. Så op med det her. Desserter, det kan sagtens stå lige lidt, inden I skal spise det her om et par timer, inden vi skal ud og fyre raketten her. Jeg fik måske... Vi har stadigvæk rystjern i ovnen, så vi kører der bare videre her. Prøv at se. Bup, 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 bup. Vi kører lige knækbrød her på her. Det er jo en af desserterne. Så tager vi ostene. Vesterhav. Det kan altså godt være. Det vi ser nu, det er bare lige rough. Det er raw tape. Det der kommer til at ske med jeres menuer, det er, at vi vil nok lige få dem passet lidt til, så de bliver lidt pænere at se på. Men sådan her. Næste. Så napper vi lige den sidste ting her til, vi skal lige over i vores skeer. Det er finkompotten til vores lille ostetængling her. Osteanretning. Der er bare lidt finkompot ned i. Bum! Så er den altså færdig. 2, 1. Sådan. Så kan vi komme videre. Følg med. Så er det færdigt inde i ovnen, og jeg tager lige chancen her. Og tænker, det kan jeg godt lige tage hurtigt til ud. Brænder den eller ovnen. Sådan, så er du ude. Godt, vi har vores pulled beef her. Pulled beef, det er braseret oksetykkamp, som vi bare lige har lunet op igen her. Og så har vi vores svinerysthår. Og kartoffelvaflen, rystig og rystig. Det vi starter med, det er vores små rystiger her. Vi kører dem lige på. Det er bare lige nogle små snacks. Det kunne jo være, at man skal bruge dem her til dronningens nytårstale. Det kunne jo altså godt være. Vi kører lige den her kompot på. Så kører vi brasaola på. Den tænker jeg, vi lægger bare lige sådan her. Og så kører vi lige svampe majoen her på her til sidst. Up. Sidst får den lige et par tranebær. Så er det tryllet væk. Det er mayo, vi lige rammer ved siden af. Og igen kan vi lige gå over og tage fat i vores krydderurter her. Og så lige lægge sådan ind på. Igen. Næste vi tager er vores 2 rystige sutsko her. Godt lige sådan et par sutsko. Tager en ske, tager vores urtecreme. Der er lidt tyk og fri her. Så gør vi sådan her. Og en mere.
Sådan her. Så er den i. Så har vi noget serrano her. Lægger vi lige der. Kører vi bare lige sådan her igen. Og hvis man er helt vild med serrano, så kører man bare begge skiver på sådan her. Kan jo bare tage en af gangen. Og begge skiverne kommer på der. Sådan. Og så har vi lige vores lille aioli her. Lige kører ovenpå. Sådan. Og så kan man lige tage en lille smule af de her nødder fra grisen af, vi egentlig skruer herovre, og så lige ovenpå. Der er rigelige nødder til, så der er bare at bruge dem. Der, og igen over i krydderurterne. På med den der, et andet skud, og på med den der. Ups, så har vi en til. Så er tilbage igen. Der er ikke mere strøm på telefonen. Hvis I synes, næsten er blevet lidt mere rød, så er det fordi, at vi går her på en lukkedag, og der er altså omkring 6 grader herinde, når der ikke er åbent. Så vi er røde om ny. Næsen var Jule, og I kender ham, kan jeg se. Godt, vi kom til kartoffelvaffel. Den putter vi på her. Ny tallerken, ny lille sjov tallerken. Vi tager vores oksetykkam her, vores beef, vores et eller andet. Pulled beef kunne vi kalde det. Lav på oksetykkam. Lægger vi op der. Sådan der. Og sådan her. Og det er socialdejning, vi skal have fingrene ned i det, Jule. Sådan der. Det vælter ud over det hele det her. Det smager satan godt. Sådan der. Så tager vi lige den her remoulade. Og hælder på også. Den kører bare ud over sådan her. Ja, der. Og så har vi lige lidt syltet rødløg her. Vi skal lige have lidt af det her til. Sådan her. Og så har vi jo stadigvæk urteren herovre. Vi kan lige boppe den lidt op her. Med sådan lige en dusk. Vi kan huske. Der. Du står og skubber med bordet, Jule. Kør væk. Sådan der. Jeg glemte lige en ret vigtig ting. Jordskokkepuréen. Mikrobølgeovnen. 1 minut på high. Og den kan bare gå med ind i den bakke der, som den kom i. Så den napper vi lige her. Og så har vi skeen. Og husk nu igen, jeg er kun mekaniker. Ned her. Og vi kører lige ind på det her. Så har vi grisen. Og med her, for den er varm. Sådan der. Deroppe her. Og så har vi lige den her puré. Eller hvad hedder det, brun smørcreme. Den har jeg lige puttet i en sprøjtepose. Bare lige for at lave noget dup. Det kan I altså bare putte ned i en frysepose eller hvad I vil. Og så bare lige klippe hjørnet der. I behøver ikke være en sprøjtepose. Det kan lade sig gøre. I kan jo bare klaske det ned, hvis I har lyst til det. Og til sidst så kører vi lige nødderne her ud over det hele. Der ryger lidt på gulvet. Sådan. Og igen, så har vi jo over i en bitte buket her, vi lige kan smide på til allersidst. Og til det her, der tager jeg selvfølgelig også bare lige et lille stykke brød. Så er vi ved den sidste af desserterne. Vi er faktisk ikke ved at være igennem hele menuen. Det sidste af desserterne kører vi nu. Vaflen den skal altså være lun, når I kommer den ind. Det synes jeg i hvert fald er mest lækkert. Så derfor den får lige 4 minutter ved 180 grader. Mens den gør det, så tager vi lige den her brunsvigersauce og smider den i mikrobæstet heroppe. Den giver vi bare lige 1 minut. Den skal ikke være rygende varm. Den kører bare ind i den sorte dipbær, som den kom i her. Og så venter vi. Vi har lige en mindre korrektion til vores
brunsvigersauce. Start lige med 20 sekunder, ellers så skal I nok lige sætte lidt tid af til at gå ind. Men vi tager vaflerne ud af ovnen nu, og vi tager dem her igen, Julie. Vi tager dem op med fingeren, det kan vi sagtens. Lige nogle kålbasser. Lægger vi den op, en vaffel, 2 vafler. Det var nok blevet lidt smadret. Det var en smadret vaffel. Så har vi brunsvigersaucen her. Og nu skal I nok lige tænke på, der er lidt mere til jeres, fordi at, den her den sprang i luften ind i mikroen. Og så bare få fyldt de her huller lidt op med det her lækre sauce. Ja, og det der, det ser de MasterChef. Så har vi bærene. Ud med dem. Køber lige sådan. Og vi gør sådan. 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 Og sådan. Der var sgu en her. Vi sørger for, at der er 3 med i bakkeren til at være, altså. Der. Og så har jeg jo lige lidt tilbage af nødderne. Skal vi ikke bare lige gøre sådan her? Hvis man nu ikke er til nødder, så lad mig bare være med det. Og husk, der er mere brunsvigersauce med til jeres. Så blev vi færdige med nytårsmenuen i social dining-stilen. Det vi har lavet, det er til vores forret. Der har vi rødbedesatan her, hvor vi tager et stykke brød til, som vi har stegt på forhånd. Vi har de her små røstier med bresaola. Vi har de her små kartoffelrøstier igen med en urtecreme og serranoskinke. Hovedret, der gik vi over i at have stegt chorizo med tigerrejer og noget citronaioli. Vi har en æbleslår med noget langtidsstegt svinebryst og jordskokkepuré og noget brun smørcreme. Vi har nogle kartoffelvafler med urter og noget braseret oksebryst med en remoulade og syltet rødløg. Desserten, den fik vi her i form af de her stykker brownie med hvad var det? Det var med basilikum creme på toppen. Så har vi noget knækbrød med en alla unica gammelknas og en Theses Vesterhavsost. Og til sidst så slutter vi af med en vaffel med friske frugter og lidt nødder og en brunsvigersauce. Det var sådan set alt for os den her gang. Tag imod vores nye koncept her, hvor vi præsenterer vores menuer på den her måde. Det kan være, det er noget, der kommer for at blive. Det kan også være, at det her det er første, sidste og eneste gang. Godt nytår!